kom jeg hjem fra job, en dag som mange andre. Pludselig en bekymring kom, der manglede noget i min bukselom. Min tegnebog var ganske forsvundet, i min lomme lå der røde hår. Røde hår fra Mikkel Ræv, jeg fulgte sporet ind i Rådskov. Ræven tog min tegnebog. Ræven tog alle mine penge. Og sporet førte mig langt ind i skoven, indtil jeg kom til en krogstue. I kronens bar sad Mikkel Ræv og pralede med alle mine penge. Han havde købt en stor flaske whisky, 15 øl og lidt brændevin. Og ved hans side sad unge piger, som kyssede ham på hans rævemund. De kyssede ham på hans rævemund. Han kyssede dem med sin rævetunge. De kyssede ham på hans rævemund. Han kyssede dem med sin rævetunge. Jeg hævede mit haglgevær, råbte Mikkel, din tyv, nu må du tage din straf. Ræven lignede et spørgsmålstegn og sagde, hvad mener du med det, han var ganske paf. Så pegede ræven på en rødhåret mand og sagde, derovre sidder din tyve knægt. Ræven havde ret, jeg havde taget fejl, jeg sagde undskyld og skød sig den rødhåret mand. Den rødhåret mand tog min sejne på. Nu hviler han i Jyskam. Biler han i Jyskermuld.